De danske farvande rummer masser af eventyr. Jeg har brugt de sidste mange år på at udforske en del af dem, og jeg ved, at Lillebælt rummer en skjult skat. På vores YouTube-kanal her kan du finde rigtig mange af de her fortællinger fra det unikke Lillebælt. Fra de dybeste dybder til de højeste skrænter vil vi tage jer med på eventyr i en særklasse. Jeg vil vise jer nogle forskellige ting, jeg vil give jer nogle røverhistorier, og jeg vil rigtig gerne fortælle om Lillebælt. Vi er gode til at snakke sprog, vi kalder det lillebæltsk, fordi det er ret unikt. Så hold fast og tag på eventyr, og tag med i dybet herude, for der er rigtig meget at komme efter.